Hej hej, og velkommen til. I dag der skal det handle om at strikke sådan en lille minisok her. Sådan der. Og i løbet af ugen, der får vi faktisk strikket 3 små minisokker. Og det her, det er altså en reklame. Det er en reklame for min strikkebootcamp, der begynder lige om lidt. Den begynder nemlig i næste uge på tirsdag. Og frem til på søndag, der kan du købe pladser. Det er en online strikkebootcamp, hvor det handler om at blive en ørn til at strikke sokker, og jeg er rykket udenfor. Og så ender man jo med at have sådan nogle fede sokker her, med forskellige hæltyper. Og det vil jeg snakke mere om senere. Og du kan også følge linket her ovenover. Det er Facebook, så der ovenover. YouTube, så der nedenunder. Nå, der har jeg nemlig linket til, hvad hedder det, min shop, hvor du kan købe den her plads på bootcampen, der koster 150 kroner for 5 ugers online strikkekursus. Og på de 5 uger, der lærer man at strikke 3 forskellige hæltyper, og dem lærer du at strikke fra størrelse 26 til 46. 24 til 46. Ikke nødvendigvis, at det er det, du skal. I dag, der lærer du at strikke dem i størrelse mini-mikro, altså til små næser. Så velkommen til. Og uden så meget andet, så vil jeg gå i gang. Jeg vil starte med at sige, at jeg strikker på noget lidt tykkere garn og på nogle tykkere pinde, fordi hvis jeg skulle strikke de her små her, der er strikket i strømpegarn på strømpepinden 2,5, så vil jeg ikke kunne se, hvad jeg laver. Så jeg har bare taget noget helt almindeligt uldgarn, og så er jeg gået op på en stor pind, så du kan se, hvad jeg laver. Nu vil jeg vende mit kamera, og så vil jeg simpelthen gå i gang. Så får I lige lidt af haven med her. Og jeg beklager, hvis vi bliver afbrudt af en lille en, der vågner. Hun skulle meget gerne sove nogle timer, men det er ikke sikkert, fordi det er ret varmt. Sådan der. Nu skal jeg lige have den tippet, så vi kan se. Så. Jeg har strikket min sok. Jeg har strikket ribben. Og jeg har strikket skaftet. Og så har jeg strikket min hælklap. Og opskriften, den finder du altså også på et link her oven over videoen. Nu skal jeg lige sørge for, at den her den ikke tipper. Og hælklappen, den har jeg strikket over halvdelen af maskerne. Og hælklappen, det er jo altså denne her. Og det vi skal til nu, det er, at vi skal til at vende hælen, sådan så den drejer. Jeg har en kat under bordet, jeg beklager. Men han dødlægger. Og det vi skal, det er, at vi skal strikke frem og tilbage på pinden, samtidig med, at vi strikker vendepinden. Og jeg sætter lige et garn til. Sådan her. Og jeg sætter bare til at slå knuder, fordi det er jo en strikkeprøve, det her. Det er jo ikke en sok, man skal have på. Så nu strikker jeg til halvdelen af maskerne, så det er lige 5 masker. 1, 2, 3, 4, 5. Og plus 1. Og så siger jeg, løft, løft, strik, en LLS. LLS, løft, løft, strik drejet ret sammen, og en ret, sådan der. Så vender jeg, løfter masken, løs af med garnet holdt ind imod mig selv, altså på vrangsiden af arbejdet, sådan der. Man løfter altid løs af, når man strikker vendepinden med garnet holdt på vrangsiden, fordi at, ellers så bliver det at se, hvis den hang på forsiden. Så strikker jeg bare lige 3 masker her. 1, 2, 3. Det er svært at koncentrere sig, når man også har en kat, der skubber til bordet. Men det er live, det her. Det er det, der sker. Så er det 2 range sammen. Sådan. Bum. Og en range. Sådan der. Så vender jeg. Og hvis du synes, det herovre det bliver noget løs markværk nu, så kan du allerede nu bare binde en knude. Jeg binder bare først selv senere. En maske løs af. Så strikker jeg herhen, til jeg kommer til mit hul. Og det er altså ret tydeligt at se, når man når til et hul. Det er lige der. Så jeg har til en maske før hullet, så siger jeg løft, løft, strik. Det passer ikke, jeg var en maske før hullet her. Sådan der. Nu skal jeg lige se. Og så der, det er jo min plus 1. Og der siger jeg så løft, løft, strik. Sådan der.
og så en ret og vend. Det er godt, man selv kan se, hvad man laver. Jeg kan ikke se spørgsmålene lige nu, men det kan jeg senere, og så svarer jeg på dem. Så strikker jeg bare lige vrang hen til mit hul her igen. Sådan der. Så er jeg ved mit hul. Sådan der. Eller ved en her før. Sådan. Og der er en maske tilbage. Så. Nu bliver jeg ikke forstyrret nogen kat mere. Nu er han gået. Jeg har simpelthen forstyrret hans middagslur. Og vrang her. Sådan. Det var fordi jeg havde alt det her lange her hængende. Der havde jeg jo været smart, hvis jeg havde bundet knude med det samme. Det gjorde jeg ikke. Så smart var jeg ikke. Så bryder jeg garnet, fordi at nu har jeg vendt min hæl. På en almindelig sok, der vil man skulle strikke mange, mange flere vendepinde. Men på den her lille mini her, der strikker man ikke så mange. Sådan der. Så er hælen vendt. Og nu binder jeg altså lige min knude. Og det jeg gør, det er, at jeg binder de to gamle. Dem binder jeg. Det her, det gør du heller ikke, hvis du strikker en rigtig sok. Hvis du strikker en rigtig sok, så hæfter du naturligvis ender. Sådan der. Jeg binder bare tre knuder, så går den ikke op. Og så kan man kan bruge den til mange ting bagefter. Så. Man kan hænge den i en glasramme, man kan hænge den i en nøglering, eller nøglering. Man kan bruge den til dukker, hvis man har børn. Og man kan også bare smide den ud, hvis man ikke er til at gemme sådan noget. Sådan her. Og jeg strikker jo Magic Loop på det her strømper, jeg strikker i dag. De strømper, jeg viser i morgen, hvor jeg viser en anden hæl, der strikker jeg på strømpepinde for at vise, at man kan både det ene og det andet. Sådan der. Så strikker jeg lige hen over alle masker her. Sådan. Og hvis det nu havde været på strømpepinde, så havde de her bare været på en pind, og de her over, de havde været på en anden pind. Og så skal jeg lige strikke masker op her. Jeg strikker op i to masker. En, to. Så springer jeg en maske over. Og strikker op i to. En, to. Sådan der. Og grunden til, at det var så let for mig lige at strikke masker op, det er, fordi jeg ikke har strikket nogen kantmaske. Jeg strikker altså første og sidste maske på pinden. Dem strikker jeg helt almindeligt ret. Så er det for at undgå det lille hul i midten, eller i, når man samler op, der kan man få sådan et lille hul lige her. Det kan man gøre mindre eller undgå ved at løfte længden her mellem pinden og dem, man lige er ved at strikke, og strikke den drejet ret. Sådan der. Så venter jeg lige hele baduljen her. Hvis du strikker med på bootcampen, så kan du se, at der er rigtig mange, der gerne vil strikke Magic Loop. Og det kommer vi også til. Vi kommer til, man kan strikke enten Magic Loop eller strømpepinden. Det bestemmer man selv. Eller de der nye Adipinde er der også en del, der strikker på. Dem er jeg bare ikke selv fan af. Så dem strikker jeg ikke på. Men derfor kan man jo godt synes, de er gode. Sådan der hen over toppen af sokken her, strikker jeg nu. Og så skal jeg have lavet en løftet lænke her, og det kan jo godt være svært, når man har bundet en knude her. Men det er her ved knuden, og så strikker jeg lige en drejet ret. Eller jeg kører lige det her ned først på pinden, fordi den drejet ret, den skal med til min lænke. Sådan der. Skal jeg lige være sikker på, at jeg ikke går ud af kameraet. Går jeg ud af kameraet? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror godt, jeg kan se. Og så i hver anden igen. En, to. Jeg fik sprunget en over. Sådan der. Og prøv at se her, hvor let det er. En, to. Spring en over. En, to. Sådan der. Og så er jeg altså bare klar til at strikke helt almindeligt rundt. De her, de skal ned og være hernede sammen med mine hælmasker. Og nu er vi ved at strikke indtagning til kile. Og opskriften på sokkerne. Jeg viser jo kun hælen og opskriften på sokkerne. Dem finder du altså ved at følge linket ovenover her. Og den er god nok. Du tilmelder dig et nyhedsbrev for at få dem. Det er noget for noget her. Du kan bare vælge dig fra igen, hvis du ikke gider at have nyhedsbrevet. Sådan der.
Og hvis du gerne vil have en nyhedsbrevet, så skal jeg sige, at jeg på mine nyeste opskrifter altid giver en rabat i de første 24 timer, de er ude. Nu er vi strikket til de to sidste masker på pinden her, hvor vi har hælen. Der ser vi to ret sammen. Og så strikker jeg hen over de forreste masker her igen. Og de forreste masker, dem strikker man bare. Der gør man ikke noget ved dem. Dem strikker man bare. Sådan her. Jeg kan høre en lille pige, der ligger og snakker. Så jeg håber ikke, det bliver kritisk, mens jeg er live her. For så må jeg jo slutte. Så er vi her i begyndelsen af pinden. På hælen her. Og så ser vi, det er den, der igen, løft, løft, strik, LLS. Det er den, der hedder slip, slip, net på engelsk. Løft, som du vil strikke ret. Løft, som hvis du vil strikke ret. Strik dem drejet ret sammen. Sådan der. Og så strikker vi en hel omgang, hvor vi bare strikker glat. Og omgangsstart, den ligger her midt under foden. Sådan der. Jeg kan se, at jeg ikke har fået strammet det ordentligt hernede endnu. Sådan. Så nu er det bare en hel omgang ret. Og det er nemlig sådan, at du bare tager ind på hver anden omgang, indtil du igen har 10 masker her under foden. Fordi det var jo halvdelen af maskerne, og vi strikker 20 masker til de her minisokker her. Så det er bare en omgang helt almindelig ret. Og en omgang med indtagninger. Sådan der. Jeg viser lige en omgang mere med indtagningerne, og så vender jeg lige kameraet. Og så kan jeg tage imod nogle af jeres spørgsmål. Jeg tror, hun falder i søvn igen. Det er ikke sådan, at man har de første varme dage her. Troede jeg. Jeg kan stadigvæk høre hende. Jeg ved ikke, om I kan høre hende. De strikkepinde, jeg strikker på, hvis du tænker, de er da godt nok vanvittigt lækre. Det er da ikke carbons. Nej, det er ikke carbons. Det er Nitro Royale. Det er en træpind med metalspids. Jeg elsker dem. Det er mine favoritter. Og det er også dem, der har de fedeste wire. De er nemlig farver. Sådan. Til de to sidste masker på hælen. To ret sammen. Bummelummelum. Sådan der. Vend. Strik hen over top. Ups. Sådan der. Så min knude hoppede ud på ret siden. Det er hvad der kan ske. Man kan sagtens få den ind igen. Sådan der. Og så siger vi lige løft, løft, strik, LLS. På selve bootcampen, der er de her videoer her, de er optaget på forhånd, uden baby i baggrunden, så vidt det muligt. Og så er de lagt op, og hver uge efter, at jeg har givet min opgave på Facebook, nu vender jeg lige, hvis jeg kan. Sådan der. Og tager solbrillerne af. Hver uge, så kommer der en nyhedsbrev, når du har købt din adgang. Så kommer der et nyhedsbrev, og i nyhedsbrevet der er der et kompendie med videoopgaver i. Og en gang i ugen, eller to gange i ugen, det bliver lidt forskelligt, så går jeg live på Facebook. Der er en lukket Facebook-gruppe til. Lukket, super hemmelig Facebook-gruppe til. Og der svarer jeg på de spørgsmål, der så er i forhold til den opgave, der er blevet stillet, og det er også derinde, man kan dele billeder af sine skønne sokker. Og den første, vi strikkede her, videoen vil være noget længere end den her, og den vil også være filmet og redigeret. Men det var jo, kan I se den, en helt almindelig kilehæl. I morgen, så viser jeg, hvordan du strikker en sweet tomato heel. Jeg kan overhovedet ikke se skærmen, så jeg aner ikke, om du kan se den sådan der. Og i overmorgen, så viser jeg en timeglashæl. Opskrifterne til de her tre minisokker her, den kan du hente i linket ovenover. Og du kan også finde link til min strikkebootcamp, hvor du kan læse mere om den. Jeg er jo nødt til at slutte nu, fordi at baby kommer først altid. Ha' det rigtig godt, og jeg håber, vi ses på strikkebootcampen.